Ja, det er så nu, jeg skal lave den her kaneludfordring, Lærke, hun har lavet mig. For det første, så skal vi have masser af vand. Og en spand og noget kanel og en ske. Nu vil Lærke fylde kanel på en ske, og så skal jeg så spise det. Det stinker. Jeg har flyttet mig lige. Og det skal jeg så spise nu. Ja, og her er spanden til at brække dig i. Tak. Du skal sluge det. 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 Vil du have mere? Nu er ikke vente. Lærke, vand, det er for gammelt. Jeg sagde det til dig. Nu brækker jeg mit konsol. Jeg fik det over. Du har ikke noget imod, jeg lige går på Facebook imens, vel? Okay, det har du vist. Ikke op på min okay. Så fast i ganen. Du må altså selv gå ud med den pose der. Du er gammel. Det er altså en klam pose, det der. Ja. Det. Jeg tror, det kommer en højt. Den kommer på Facebook. Jeg har det meget bedre nu. Sig noget.